Jeg har valgt grundstoffet svovl, som også betegnes med symbolet S. Et svovlatom ser således ud. Inderst er der atomkernen, som består af 16 protoner og 16 neutroner. Protoner har en positiv elektrisk ladning, mens neutroner har en neutral ladning. Udenom atomkernen er der skaller. På dem er der elektroner fordelt. Elektroner har en negativ elektrisk ladning. Derfor skal antallet af protoner og elektroner altid være ens, for at der skal være balance. Svovl har 3 skaller. I inderste skal er der 2 elektroner, hvilket gælder for alle grundstoffer bortset fra hydrogen, som kun har 1. I den næste skal er der 8 elektroner, og i den yderste er der 6. Antallet af protoner bestemmer grundstoffets nummer i det periodiske system. Derfor er svovl det 16. grundstof, da den har 16 protoner. Periodenummeret fortæller, hvor mange skaller et grundstof har. Da svovl har 3, er den placeret i periode nummer 3. Hovedgrupperne fortæller, hvor mange elektroner grundstofferne har i deres yderste skal. Da svovl har 6 elektroner, tilhører den hovedgruppe 6. Svovl har en atommasse på 32,06 units, som vi ser på det grønne billede. Units er en enhed, som bruges, når der tales om atomets masse. I det periodiske system, som er det her grønne billede, er atommassen det gennemsnitlige af alle atommasserne i forhold til isotopfordelingen. Svovl har 4 isotoper, som er de gule billeder i PowerPoint, hvilket vil sige, at der findes 4 versioner af svovl, hvor kun antallet af neutroner varierer. Da der findes flere versioner, er atommassen svært at finde, da hvert isotop vejer forskelligt. For at være fair og tage hensyn til alle isotoperne, har man valgt at beregne gennemsnitsmassen, som gøres ved at finde de enkelte isotopers procentdel, der findes i naturen, og multiplicere med massen. Det udregnes således. Mit resultat er præcis det samme som det resultat, det periodiske system har fået, som er 32,06 units. I forhold til oktetreglen er ladning meget vigtigt. Da svovl er uden for metaltrappen, som er den blå linje, betyder det, at svovl er et ikke-metal. Ikke-metaller er typisk karakteristisk for at modtage elektroner. Det vil sige, at svovl vil modtage elektroner. Da den har i forvejen 6 elektroner i yderste skal, og den skal op på 8 for at følge oktetreglen, betyder det, at den mangler 2 elektroner. Når den modtager 2 elektroner, dannes der 2 negative ioner, som derfor kaldes sulfid. Sulfid er en simpel ion, men svovl er også et af de grundstoffer, der er kendt for sine sammensatte ioner. For eksempel sulfat, som har 2 negativt ladede ioner. I det den ikke har 8 elektroner i yderste skal, gør at den er reaktionsvillig. Når den reagerer med et andet stof, er energiniveauet meget lavt, og dermed er den stabil. Hvilket er grunden til, at den vil reagere, da energiniveauet er meget lavt, når den har 8 elektroner i yderste skal. Jeg har valgt at vise en video, hvor jern, 2-ion og sulfid reagerer. I denne video reagerer simpelionerne jern 2-ion og sulfid, og de danner en kemisk reaktion. Her er sulfidpulver og jern 2-ion pulver, som bliver rystet til det
kombineret. En form for glasspatel varmes til omkring 115 grader, da det er sulfids smeltepunkt. I det glaspatlen rammer blandingen, smelter sulfidet og reagerer med jern 2-ionen, som vi også kan se her. Og tilstandsformen jern 2-ionen er fast, det vil sige solid. Og i det at sulfidet smelter, bliver den til væske, men som produkt bliver det til et fast stof. Så her er selve reaktionsskemaet for det vi lige har set. Reaktanterne er simpelionerne jern 2-ion og sulfid. Det vil sige, det er dem, der reagerer med hinanden. Og som produkt får vi jernsulfid. Og ved reaktionen er der sket en tilstandsformændring, at sulfidet, som var en væske, i det den reagerer med jern, bliver det til jernsulfid, og den er blevet til et fast stof. Så jernsulfid solid. Under forbrændingen, som vi også kan se på billedet, der sker en forbrænding, er der dannet svovldioxid, som er en giftig gas. Det er sulfid, som har reageret med atmosfærens dyoxygen, og der er blevet dannet en giftig gas. Her er det reaktionsskemaet for forbrændingen. Her er reaktanterne jernsulfid og dyoxygen, og produktet er så svovldioxid og jernoxid, som forresten er en salt. Med hensyn til reaktionsskemaerne, så er de begge afstemt, og de er på plads med hensyn til ionladning. Det var det.